Tudo fatto, tudo l'ho fatto qua. No. Jeg ved ikke, hvad du snakker om. Du ved godt, hvad den slags er. Det er ikke mig for helvede. Det er ikke mig, mand. Ja, jeg har faktisk ikke brug for dig længere. Jeg har ikke lyst til at være på det lortested.